kraftedeme, mand. Det fedeste farve er EU. ABK. ABK med taxi. Bip bip. Fuck! I just knew it. Hvordan kunne jeg bare vide det? Hvad skal der ske? Fuck. Wee! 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 Det var utroligt, så lidt min bil gå i stykker af det der. Også prøv at komme og se den her labre farve. Åh, nu ryger det sort. Fuck. I see you flying over there. I don't see you anymore. Nej, det er sådan... Der kom lige den der sådan... Pling! Og så er du bare gået i warp speed. Hvad er... Jumbo... Ja. Hvor fanden er du henne? Jeg prøvede lige sådan der... Drift. You try to conquer the universe. Oh shit! Nej! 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 Jeg ramte et lys. Nej! Så meget med vilje der. Save that. Ide godt det der. Over 5. Okay. Det der, det er ufattelig creepy. Hvordan fanden gør du det? Super break, eller så tager jeg helt meget på super break. Hvad fanden er sandsynligt, for du lander oven på mig? Jeg ramte bare en lille bit bump, som kørte bare helvedes til. Flyv op! Og... Trix! Der er ild i mig. Kan du ikke lige lave en brandbil og redde mig? Der er meget ild i mig. Turbo! Hvor fuck blev du dig? I'm gonna leave it. Piss! Jeg trykkede! You see me creeping over here? Jeg kan stadig ikke se, fordi jeg røg min mus. Get here, you son of a bitch! I'm just gonna follow you from now on. Hvorfor er der en båd? Det er der heller ikke. Båd er i vandet. Kommer sådan en stille og rolig creeper så på vej derude. Og sådan... Nope, not here. Og du har fucking meget politi efter dig. Ja, jeg kommer til lige at increase mit wonder level til max. Så kommer der bare en båd. Wow. Ej, der er en helt brun. Det er også helt okay. Ja, men det er den også for mig nu, fordi den er sort. Sådan morgen åbenbart. You wanna race me, bruh? Oh shit. Jeg lettede bare. Fordi den har så lort under vognen. Så bilen begyndte at hoppe lidt, så stille ordentligt, så lettede den bare at køre over dig. Fuck, det er så sjovt ud. Men jeg skal lige have malet min bil. Ah fuck. Selv. Jeg kan lige... Ah fuck, og så flyver du bare helvedes der, fucker. Endnu mere op. I see you driving Stop. Down there. Stop right there. Please. What do you want? What are you doing this for? I hate you for this. Fuck. Stop right there. It is the rape police. Først den ene vej, så den anden vej. I freaking hate you.
Nej! Fuck, hvor er det god timing. Kan du se hende? Seriøst, kan du... Prøv lige at være med at skyde mig. Kan du ikke se hende? Nej, jeg kan ikke. Du løber rundt og peger på mig. Seriøst? Nej, hvor trist. Jeg holdt en dame, hvor hun stod bare og løb over med den der skraldespand der. Hun stod bare og løb. Kan du så se den der bil her? Den der bil. Nå, den her. Jeg synes også, den parkerede lige pludselig meget tæt på dig. Hvad med den her? Nej. Hvad hvis jeg slår dig ned med den? Prøv stop. Prøv at pege med mig med den. Det gør jeg også. Det er en kartoffel. Seriøst? Det er en kartoffel. Lige foran ansigtet på mig. Lægger jeg jo fucking shit. Prøv stop. Hvorfor gider mine ting ikke op til jer? Lægger jeg jo shit i mig. Jamen, prøv at se her. Jeg prøver lige at sende snap til dig. Prøv at trykke 10, FT6. Så kan man ind i en lejlighed eller sådan noget. Yep, what the shit, der er mange mennesker herinde. Det er jeg her også. Du har oven på mit hoved. Ja. Nå, men park det. Nå. Jo. Aha. Prøv at gå hen op mod min bil, og så op mod væggen. Så ind i væggen. Prøv at gå ind i væggen op. And let the magic happen. Gå ind i væggen. Foran min bil. Hej! Hvor er du? Bag dig. I her. Åh! Nå, det kunne man ikke gå ud på. Det fandt vi begge to ud af. Ham! The fuck? Hvad skete der lige? Prøv at se ambulancens spor. I'm gonna get you. Fuck, det så gange ud, det der.